Jeg har lagt mærke til, at en del af de mere alternative hestetræningsformer, som jeg har studeret noget og ladet mig inspirere af, at de helst ikke vil tage for meget afstand til den mere traditionelle opfattelse af hestetræning. De vil sikkert ikke lægge sig ud med så stor en del af hesteverdenen, som trods alt stadigvæk er traditionelt tænkende. For gør de det, så afskærer de sig fra en stor del af deres eget grundlag og isolerer sig måske for meget. Jeg ved ikke, hvad de tænker, men det er noget, jeg har lagt mærke til. Jeg skal lige sige, at der er ikke strøm i det her. Ja, så er det blevet februar her på ranchen, og ranchen er blevet til vandland i dag. Efter flere ugers frost, så er det hele smeltet, og vi har fået en sø midt i det hele. Det er jo lidt sjovt, når det er første vinter herude, så får man overraskelser, og man ser, hvordan tingene ændrer sig, hvor vandet lægger sig, når det smelter. Ja. Så gode, ikke? Jeg skal tale lidt mere om Gentle Horse idéerne i dag, og hvor de har bevæget sig hen. Det startede med at være en måde at træne Frenja på, som blev mere og mere baseret på frihed og leg og den slags. Fordi hun havde en noget traumatisk historie og var meget eksplosiv og bange og derfor farlig at ride på, fandt jeg ud af. Og så måtte jeg finde en måde at træne på med hende, som tog hensyn til alt det. Og udover det, så var jeg jo også mest interesseret, eller kun interesseret i en måde at være med hende på, hvor vi var ligeværdige, og hvor det ikke handlede om, at den ene dominerede og bare brugte den anden for sin fornøjelses skyld. Hvad det jo tit kan handle om, når man har mennesker og dyr sat sammen. Gentle Horse er så, kan man sige, en proces. Det er hele tiden noget, der bevæger sig. Og nu er der 2 heste, som man kan sige lærer mig, hvad Gentle Horse er og skal være. Hvad skal man sige, fra at være den her måde at træne på, hvor jeg hele tiden fandt ud af noget nyt og lod mig inspirere også af, hvad andre rundt omkring havde gjort, så er det blevet mere en måde at leve med hesten på, kan man sige. Og det er så blevet mere muligt, efter at vi er flyttet herud til vores eget sted. Så længe man lever i en sammenhæng med mange andre, eller nogle andre, som har deres dagsordner og deres idéer, så skal man jo gå på temmelig mange kompromiser. Og det skal vi så ikke her. Og det vil sige, nu kan vi finde ud af, hvad Gentle Horse er i sin rene form. Og den kan få lov til at præge, hvad vi laver hele vejen rundt.
Altså gentle horse træningsformen, eller gentle horse ideen om hestetræning, er altså mere en måde at se hele hestens liv på, og se menneskenes forhold til dyr og natur på. Og det bliver tydeligere og tydeligere for mig. Så for eksempel en dag som i dag, hvor det er lidt tåget og diset og halvkoldt, og vi går og kommer os lidt oven på de her stærke frostuger. Jamen hvad kunne så være livskvalitet for hestene og mig? Så jeg starter med at spørge hestene, hvad kunne være godt for dem. De har nu fået deres hø og æble, og om lidt så vil jeg gå ned og åbne leddet, og så skal vi se, om de vil synes, det var en god idé at gå lidt ud på det, som er lidt halvgrønt derude, hvor de faktisk godt kan finde lidt strå at gå og græsse. De kan også prøve, om de kan finde noget i min lomme. Men så skal de altså lige lave lidt for det først. Se, nu er vi lige gået lidt ud på den våde træningsbane, Frenja og mig. Så siger jeg bare lige, at vi kan gå lidt rundt, Frenja. Gå rundt. Vi går tilbage. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Du er så dygtig. Er du dygtig? Kom. Man kan godt sige gentle horse. Min måde at være sammen med de her heste på. Det handler rigtig meget om dialog. Jeg snakker hele tiden med dem. Om jeg så siger noget eller ej, så snakker jeg med dem. Og de snakker jo tilbage. De snakker tilbage. Okay. Kom, jeg går rundt. Og rundt. Og rundt. Også der. Også der. Også der. Jeg skal også have jord med. Nu tabte vi noget. Nu tabte vi noget. Jeg skal også have jord med. Så det, der er startet som positiv hestetræning, og en træning med ret meget frihed og leg, det er så mere og mere blevet en dyb respekt for hesten, som gør målet med det, man laver, underordnet, og resultater underordnet. Det kommer til at handle meget mere om samvær og glæde og proces, altså at man lærer noget og udvikler sig og simpelthen har det godt. Man kan måske sammenligne det lidt med
hvis vi nu siger, man overværer, eller man ser på tv eller noget andet, mishandling af en hest. Og de fleste vil i sådan et tilfælde blive frastødt og sige, at det er for dårligt og reagere. Det skal der ikke så meget sensitivitet for at reagere på. Men hvis vi så tager det et skridt længere, hvis man ser iagttager eller på tv ser en hest, der bliver domineret af en rytter, for eksempel, eller en berider, der skal tæmme hesten, og det sker med hårdhændede metoder og redskaber, så vil man måske reagere på det, ligesom man reagerede på mishandlingen. Ens sensitivitet er blevet lidt større. Man føler med hesten. Så kan man gå et skridt videre. Så kan man for eksempel få en hest selv. Og det kan pludselig blive svært at give den hest et bid i munden. Og en sadel på, som tydeligt nok generer den. I hvert fald efter et stykke tid. Og måske er man blevet så sensitiv omkring, hvordan hesten har det, at det er ikke længere noget, man har lyst til heller. Og skal man ride på hesten for eksempel, så vil man spørge den først, er det her noget, du har lyst til? Synes du det her, det er sjovt? Der er man ude i en sensitivitet, som måske er fjern for mange. Og er fjern for en stor del af den traditionelle hesteverden. Men det er der, jeg er. Det er omkring der, jeg er. Og det er det, jeg er interesseret i. Simpelthen at finde ud af, hvad er et liv med heste, hvis man siger, hesten skal ikke bruges til noget. Den skal bare være. Den skal være hest, ligesom jeg skal være menneske. Og vi skal have glæde af hinanden. Hvis vi skal tale lidt overordnet om idéer, eller filosofi, eller det, som jeg kalder moderne shamanisme. En måde at leve i en dialog med naturen på. Så værsgo.